Vi afholder et seminar sammen med Microsoft og vores distributør, hvor vi prøver at gøre virksomheder klogere på, hvilke licenser de faktisk har i nogle af deres licenspakker, og hvilke fede sikkerhedsfeatures, der måske er tilgængelige for dem. Vi ser i stor grad, at virksomhederne ikke bruger de features, som de faktisk har købt. Så vi fortæller lidt om, jamen, hvad er det IT-sikkerhedstruslerne er derude, hvilke produkter findes der allerede, og så prøver vi at lære dem at arbejde med det her, og få det implementeret, og få vedligeholdt det. Det er fantastisk også, fordi at Infovise det går meget op i sikkerhed og har altid haft det som en af deres hovedpunkter. Så det er dejligt for en som mig, der har arbejdet med sikkerhed, for at kunne samarbejde med dem. Og jeg er super glad for at blive inviteret her i dag, for at kunne tale omkring, hvad vi kan tilbyde, og hvordan Infovise også kan hjælpe deres kunder. Så kommer vi også lidt ind omkring backup-data. Vi ser jo flere og flere hackerangreb derude, hvor de går ind og krypterer virksomhedens data. Og det de også begynder at gøre, det er, at de tager fat i backup-data. For de ved godt, at hvis du får krypteret dine data på din server, så finder du den backup og genskaber det. Så de går altså meget mere aktivt efter backup-data. Så det er sådan hovedreglerne. Prøver at gøre vores kunder mere bevidste om, hvordan de bliver mere sikre. Folk er rigtig glade at komme med gode spørgsmål, og det er også spændende at høre fra deres vinkler og deres historie herfra, så vi kan tage de dialoger, der er, og hvordan de ser på sikkerhed ude i deres organisationer, og hvordan de træder det an. Det er fantastisk.